Så guys, jeg er endelig flyttet i hus. Jeg er flyttet. Har også et setup herinde, I kan se, jeg har også en, jeg har taget en guldtubpris der. Men jeg har et setup herinde og sådan noget. Og Husum, han er også kommet på besøg. Er det ikke rigtigt? Åh, tak. Det er faktisk min Red Bulls, det her. Du burde faktisk sige tak, fordi jeg lige gav dig. Tak. Du er hjemme med mig lige nu, er du ikke? Tak, for du gav mig ind. Hvad synes du om min indretning? Ser det ikke pænt ud? Jeg tager bare det her setup, okay? Altså, det var lidt mere, jeg skulle spille på den der. Jamen, det er min. Nu. Jeg vil ikke sidde ved det lille lortebord der. Ej, det er rigtig nok. Din knæ kan ikke være der. Det er ikke. Jeg forstår det, Jeg går lige og henter mine ting. Eller, jeg går lige og henter dine ting og sætter dem op. Du kan lægge din makeup her. Det vidste jeg faktisk ikke. Det var trods alt mit hus. Det er ikke fornemt, jeg tror, det var bare en joke. Ja, jeg blev hudet op! Hey! Det værste er, jeg kunne høre, at du kommer gående derude, og så kan man bare høre kameraet tænde, og så er man bare sådan, nej. Det er nu, det går ned. Jeg blev hudet op! Jamen, vi skal chille, skal vi ikke det? Jo! Og vi skal optage en video i morgen. Og vi skal streame. Og vi skal streame. To gange i går. Og vi skal spille VR chat. Vi skal både streame i dag i morgen. Og søndag kan vi faktisk også godt streame. Vi står bare tidligt op. Cindy synger tidligere. Ej, Mark kommer. Drengerøv, eller måske sådan. Det var lidt Mark fint. Har en kæreste, og hans kæreste er hjemme ved ham, så derfor er vi lidt kede af det på den her dag. Fordi vi rigtig gerne vil bare være med Mark alene. Ja. Og så tager han bare en dame med sig. Ja. Måske. Ja, måske. Men jeg hører, du rigtig godt kan lide katte, så hvis vi lige sådan bestiller en kat. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke lide katte. Kan du ikke lide katte? Jeg kan ikke lide katte. Kan du ikke det? Lige have mit lir med herinde, går. Jeg har også bukser her. Jeg kan bare have den der nøje. Så kan du bare lidt snor under hjernet. Hvad så? Skal vi lege med? Der var ikke sagt et ord lige før, du kommer. Jeg var så snedig, mand. Det var sådan politiet og CIA, de var sådan, hvis de sådan investigator i en eller anden bygning. Det var sådan midt om natten. Kan man lige høre den der. Go back, guys, go back! Jeg bliver filmet nu! Go back! Jeg er faktisk lidt forvirret over, hvad fanden min computer blev af. Nå, er det den der stod lille misser? Kæft. Nå, den! Jeg troede, det var en klods fra Lego. Den er mere powerful end din PC. Nej. Praktisk, fordi jeg kan have den der taske der, så har jeg bare haft tasken med, og så bare har noget keyboard, og så låner jeg lige en skærm af Husum, fordi... Ej, fuck, det havde jeg glemt. Ej, hvad ved den? Jeg havde glemt, du skulle låne en skærm. Ej, kan jeg sgu da ikke, mand. Brug bare bærbare skærmen. Ja, det skal du. Ja, det skal du. Jamen, det er dog, fordi så kan jeg bare, hvis man bare skal hen til nogle gutter, ikke også, så kan man bare helt med, faktisk også mikrofon med. Fordi jeg tænkte, den var lidt sejere end den der. Den er sådan sort. Det er den samme, ikke? Så. Ja. Så det. Husum. Alex. Hey, what's up, guys? It's Gas. Det vi simpelthen skal til nu, det er, at Husi har lige smidt skymen over smidt op, og vi har faktisk came inden for stuen af, fordi vi skal til at lave noget aftensmad. Og det skal vi herfra, der har vi sådan en lille setup her med bærbaren. Det er pisse smart, ikke også? Vi bruger sådan noget, bruger det der smarte teknologi og sådan noget. Det er mega nice. Og så har vi sådan en jetty der, så vi skal bare stå og lave bøf, pommes, brød, og så har vi aftensmad her, ikke også? Det laver vi her. Og så er det så, vi sætter os ind med gamer senere i aften, så vil vi så streamer herfra, for det kan man. With this bærbar faktisk, de fleste bærbar. Det er det samme, jeg gør derhjemme med min streaming setup, og man kan næsten med alle computer, fordi den her computer, den er sådan okay kraftig, men den behøver ikke særlig meget, for den bare kan gøre det der. Den derinde, Husums computer, der streamer, den der sender det bare videre. Pisse smart. Jeg synes, det lugter lidt. Jeg ved godt. Det er, åh, dybt brød er helt sort. Dude! Nej! Dude! Jamen, det er fordi, jeg kom til at sætte det øverst i ovnen, jo, så dør den jo hurtigere. He dead. Er nogen redder brød, måske? Kunne det tænkes? Hold kæft, hvor er du dårlig, den her mad, Chris. Jeg tror, det er det, man kalder gennemsnæk. Ja. Men du skal fandme heller ikke sige, at det ikke er færdigt, så. Hold kæft, chat. Så sjovt er det heller ikke nu. Kommer du sub games i dag? Jeg tvivler. Hey, Husum. Hvad så? Hvad smager din Oreo af? Min Oreo? Ja. Dobbelt creme. Min smager græsker. Hvad er en græsker? Hvad smager græsk? Der er ketchup. Og der er en slik, der er en Husum, og der er en Netflix. Og vi har... Skal vi lige... Skal vi slå en film sammen? Skal vi op. Jeg smager ikke nok i. Det er ikke. Jeg er ikke nok i. Jeg er nødt til at gøre sådan her.
Det er en brutvand. Jeg sender den til Fæv. Puttevand! Lifehack! Nej, det er mit kamera! Har mit kamera! Guys, det er lørdag. Ude op til en video i dag. Hey, vi skal op til en video i dag, og det snakker vi grineren. Vi skal jo også ind i fitten og træne. Jeg har ikke været, jeg tror faktisk aldrig, jeg har legit aldrig været i fitness. Fedt, det skal nok blive godt. Det er bare fedt. Nis. Jeg skal have biceps. Det vil jeg gerne til dig tage for. Du vil gerne til mig til biceps? Ja. Så vi er kommet i fitten nu, jeg er bare klar til at blive fit, ikke også? Væk med det her, og frem med dem her, så man bare laver damer! Okay, så vi har lige været i bad, og vi kom ind på fitten af. Og vi nåede egentlig ikke så meget. Husk, man skulle bare lige... Var det trist? Nej. Biceps, du skulle have lavet. Var det biceps, du skulle have trænet? Ja, det var den, du skulle have lavet. Det var den, du skulle have lavet, ja. Så det var bare lige det, den skulle have lavet, og så lavet trænet. Og så er det så, at jeg tog lige sådan 10 minutter på en cykel, og så tog jeg også omkring 10 minutter på løberen. Jeg var ude. Var mega god kondi eller noget. Svin som svin. Jeg lavede da også noget, mand. Du stod bare og hørte lyserøde elefanter og pimpede jern, mand. Nå. Du siger ikke noget. Du lavede ikke en skid, mand. Jeg går min vej nu. Det kan du godt prøve, mig. Det er dig, der stoppede løbebåndet med 5 sekunder. Jeg skulle også skifte sang. Det er altså. Vi kunne også bare tage din telefon til, men hvilket stik er det, den nu mangler? Ja, det tænker jeg nok bare, ikke? Gør det igen, daddy. Jeg troede lige, at jeg kunne lide det, men det kunne jeg faktisk ikke. Okay, man, var det fucking god vejr, eller hvad? Jeg har det bare bedre end average. Jeg har det om. Sådan før var jeg ikke så mæt, men nu er jeg mæt. Og nu er det bare dejligt. Tykker. Så den knækkede på midten, dude. Den er umulig at åbne. Knækket på midten? Det er umuligt, tykker. Ja, prøv at se, man. Den skal rives af, jo. Skal jeg rive den af? Det er bare lige den så tit. Skal jeg rive den af? Ja, nu. Skal jeg rive den af lige nu? Den bil, der matcher mig. Hvor er det blå? Kan man ikke bare... Hvad fanden har du lavet, mand? Stop nu. Du den. Stop nu. Du den. Stop. Retardo, stop nu. Stop. Det er da ikke så sygt gummiæske. Ej, man. Hvorfor køber jeg sådan noget lort? Jeg kan ikke åbne det. Må jeg få noget tyggegummi i lommen? Han er fandme bare røvsød. Han er bare sådan en hyggefis, mand. Dejlig. Hyggehands. Bagas, jeg er mega frisk. Hold det salt, og jeg er mega frisk. Kom så Danmark, let med her til jer. 1, 2, 3, yeah. Kaffe om morgenen, det kan jeg rigtig godt lide. Men det skal nu være latte med mega meget mælk i. Skålen på bordet, og så havregrynen af i. Cornflakes på toppen, og kanel igennem en si. Jordbær fra haven, og en enkelt skive er kun enkelt skive. Hey, gud! Jeg shaker dem. Det er løgn, der er ikke mere mælk. Mælk, mere mælk. Ikke mere mælk. Der er ikke mere mælk, nej. Det, der er størst, er at slukke jeres tørst. Jo, guys, jeg kan ikke huske, hvad jeg får vlogget, men vi lige sidder og streamet her fra i 3,5 time, du, og mega griner, vi er oppe og sådan rammer lidt 1500 viewers. Og nu skal vi hjem til Mark igen, fordi vi var der før. Her er den mad, vi ikke fik spist i går. Den er bare sådan tøjet helt ind, den her. Først den pindede den der krog igen. Hvad? Det er en joke, man. Fuck, det bliver confused. Hvorfor er der 2 pinde i? Hvorfor er der 3 pinde i? Spispind. Mums. Nu skal jeg træne. Svinge kreditkortet. Ja, og jeg skal se på at have lidt clickbait. Ja. Du kommer ikke til at bruge det her som clickbait. Gør ikke det? Aldrig. Der kan ikke være 2 af den samme titel, det må du forstå. For det er også din titel. Selvfølgelig gør det. Det er min video. Wow, dårlig stil. Så du bruger 10.000, så bare engang bruger din titel. Ej, det kan jeg godt se.
Det der, det gider jeg ikke. Det der, det gider jeg ikke. Jeg kan godt se, det er dårlig stil. Det er mega dårlig stil. Jeg kan godt se det. Vi ses. Vi ses. Det gider ikke, det der. Det gider ikke, det der. Det gider slet ikke. Banan! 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 Hvis der er noget, jeg godt kan lide, så er det Jack Dahls vlog. De er altid så uprofessionelle og kedelige. Jeg kan komme lidt mange først. Nå, tak. Hvad hvad? Det er en kæmpe fucking bjørn, der går der. Wow! Gange to. Hvad skete der? Hvis jeg tog ned i den, så sprøjte den der med hovedet. Som man siger. Så kan jeg lige få lov til at være med benene på mig. Så fedt. Det er nogen af jer, det er ikke jeres første gang. Ja, hvor mange af dem er det? Ja, lige at smage. Det smager sådan set fint nok, ja. Det smager af drenge røv. Ej, det lugter fandme ulækkert, men det smager godt. Det lugter ulækkert. Mm? Jeg synes, den lugter som ikke kusten. Sådan lidt ulækkert, og så bare sådan, så drikker man den, og så bare sådan, det er fint nok. Hvad har du lavet? Jo. Ej, hvor er du dum. Jeg har fungeret min bil. Hvor er du dum? Skal jeg finde noget kaffe? Har du noget kaffe, Dave? Og jeg skal hjem om en halvanden time. Så skal jeg til hjem. Men husk, han har punkteret sin bil, så du kan ikke komme ind til stationen. Så Markus HD, han kommer og henter os, og så skal vi ud og kigge på et Apple Watch, fordi han er blevet helt forelsket i det. Og så, så smed han med på stationen. Bla bla bla. Der er en punktering. Bla, det er jo dig, der er stok herude. Du kører en dårlig Husum. Det er næsten som, jeg dør, når jeg kører med dig. Her var det sådan. Kæft. Paketeret støder vi. Så er det der. Nå, jeg ikke må bruge din freaking iPhone i titel, mand. Selvfølgelig må du ikke det. Jeg bruger den ikke engang lige nu. Det var bare så dårligt, eller hvad? Jeg sidder og kigger på vejhjælp. Det er bare som, hvis du skal give første hjælp til vejen, mand. Du er da ved at dø. Jo, jeg er kommet hjem fra Randers nu. Og der var lidt, jeg filmede ikke lige der det sidste, fordi det var lidt kaotisk, fordi Mark ud i Elgeren. Jo, så eller, de skulle vi alle sammen. Vi skulle Mark og Husum og mig. Vi skulle ud igen. Mark han skulle have et Apple Watch, og Husum han skulle smide panserglas på, fordi han fuckede det først op. Så det var ude at gøre, og vi kom rigtig sent derfra. Så det vil sige, at jeg havde 1 minut til at nå mit tog, da vi kom til stationen, og der skulle bare løbes. Og det skulle der så om, at det ikke, fordi toget det var så forsinket. Så nice DSB. Men det kan jeg ikke over, fordi jeg var næsten lige ved ikke at nå det. Så i hvert fald, jeg er hjemme nu. Håber det bliver en fed vlog. Vi ses i min næste video. Hej hej, man. Like, vi skal gerne være mere af sådan noget. Af sådan noget mega drengerøv content, jo. Ja. Vi ses, hej hej.